Ja, du. Det kan du regne med. Vi skal spille røv. Vi har tre forsøg hver. Og så gælder det simpelthen bare om, ja, at spare røv. Hvem starter? Det gør jeg. Men i øvrigt, jeg vil ikke aftale. Altså, jeg ligner totalt en idiot. Jeg må sgu da ikke være den eneste. Vi havde ikke aftalt, vi havde sportstøj på. Nej. Nå. Knuckles. Du skal huske at ramme nu, jo. Nå ja, det er, det er pænt vigtigt. Hvad er det, Ronald, du gør? Jeg kører lidt ekstra ryg, så du har lidt mere ramme efter. Super, tak. Du er så sød, Niklas. Men det er tre skridt tilbage, Ronald, du laver. Det tror jeg det. Jeg prøver. Og så et stort pust. Sådan. Ud af brystkassen. Okay, er du klar? Yep. Kommer den først. Pas lige på løgene også. Ja. Har du lange løg? Fordi jeg kan godt sige dig, de hænger. Ah! Der var tunnel. Sådan lidt bytte, jo. Spytter vi. Jeg ved ikke, om jeg kan lave en aftale nu, eller det er simpelthen ude for spillereglerne, at jeg skød jo ikke med fuld kraft. Det behøver du heller ikke. Nej, jeg skød heller ikke fuld kraft. Stil og roligt, Dækker. Stil og roligt! Oh! Det er jo fandme ligesom et dårligt afsnit af Jackass. Halv kraft. Jeg skal ramme nu, jo. Den sad. Den må tælle som en rigtig røv. Har jeg regnet ud nu, når jeg siger, at kampen simpelthen er slut? Jeg tror, at to vundet med 2-0. Tak for kampen. Selv tak. Det var en udsøgt fornøjelse. Eller, det vil jeg sige. Det gør slet ikke ondt. Fuck det, det gjorde ikke ondt. Hvordan føles det? Kan man få et fiber i røven? Ja, det gør ret ondt. Nå, siger du det? Ja, den trækker også godt op. Ja, det gør den. Op i lænden. Faktisk op i skulderen.